godt nytår. Jeg håber, at vejret i 2024 vil vise sig fra sin gode side. Og husk nu at få slappet af med jeres familie og venner, inden det går løs igen den 1. februar. Let's start the year off with plenty of energy and determination to continue our success, keep our customers happy and proud of their machine. Working together to meet new challenges for a sustainable farming. Croire en ses rêves et faire le plein de bonnes résolutions. Ja, ich wünsche unseren Kunden viele gute Geschäfte und nur das Beste fürs neue Jahr. Wesołych Świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku 2024. Je vous souhaite de passer d'excellents moments en famille. A very busy year for 2024 and continue the collaboration together. Beaucoup de succès et de réussite, une année remplie de joie et de bonheur. D'avoir des projets plein la tête. Je dirais la santé, pour moi et pour tout le monde. Jeg vil ønske, at vi i 2024 også finder noget mere stabilitet, både i verden omkring os og også for hvert igen. Nur glücklich sein, das ist das Wichtigste. Jeg vil ønske в новом году 2024 всего доброго. Very good Happy New Year 2024 to all our customers, and I simply hope they will enjoy using all the machines we supply them. For vores kunder, jamen, så ønsker jeg selvfølgelig alt det bedste for det kommende år, og det betyder en meget lønsom indtjening, hvor der er gode priser på afgrøder og på kødprodukter generelt. Happy New Year. Merry Christmas. Og må 2024 blive kanon. Une bonne année 2024. Joyeux Noël et bonne année. Szczęśliwego Nowego Roku. Frohes neues Jahr. A very happy new year for 2024. Yeah!